Vi kigger på en typisk celle. Den er blot 1 ud af 25.000, som vi kan analysere på vores instrumenter i vores laboratorium på Københavns Universitet. Teknologien med at analysere cellers karakteristika med den høje hastighed hedder flowcytometri, og instrumentet vi bruger kaldes et flowcytometer. Celler har mange karakteristika, som kan fortælle os om deres type og aktivitet. For eksempel har en typisk celle en membran med markører, strukturer, der kan bruges til at identificere den. Her ser vi en markør for en T-celle. Celler har også interne markører. For eksempel laver nogle celler protein, som vi kalder cytokiner. Cellen kan også fortælle os, om den skal til at dele sig, i det den er ved at fordoble sit DNA. Vi kan farve cytoplasmaet i celler, der er ved at dele sig, og hver gang cellen deles, bliver farven også delt mellem døtrecellerne. Vi kan på den måde få information om delingshastigheden. De forskellige karakteristika en celle har, og deres evne til at dele sig, kan identificeres og tælles på et flowcytometer ved at måle mængden af overflademolekyler og det protein, cellen producerer. Målingen af information sker på en af to måder. Den første er at måle cellen direkte. Den anden er at introducere farvede kugler og antistof til vores prøve. Hvis vi vil måle mængden af cytokin, der bliver lavet fra en celle, kan dette fanges af antistof, der sidder på de farvede kugler. Kuglerne og antistoffet kan identificeres på flowcytometri. Når vi tæller det grønne antistof, bestemmer vi mængden af cytokin. Selve tællingen sker hver gang en celle passerer forbi en laserstråle, som spredes og måles i to detektorer. En, der sidder direkte i laserlysets retning, og en, som sidder 90 grader forskudt fra laserretningen. Signalet fra forward- og sidescatter-detektorerne kan, når de databehandles, danne et todimensionelt plot, der kan fortælle os, hvilken størrelse og kompleksitet cellen har. Med den information kan vi bestemme partiklerne og deres koncentration i prøven. Endelig kan vi, afhængig af hvilke karakteristika vi er interesseret i, markere cellerne med forskellige farver.